Min bedste råd til en ung forfatter, det er ikke at tænke alt for meget på den færdige tekst, mens du skriver. Mange tekster og skriveprocesser starter selvfølgelig med en idé og altså en forestilling om, hvordan det kunne være fedt, at den færdige tekst endte med at se ud. Men mens man skriver, så kan den her idé om den færdige, den perfekte tekst også godt komme til at tårne sig sådan op foran en som en mur, som gør, at det måske nogle gange overhovedet kan være svært overhovedet at komme i gang eller holde ud og være i den der proces, hvor det er ufærdigt. Så det ville være mit råd til dig. Prøv at øve dig i at se teksten som noget, der er i proces, noget, der kan udvikle sig, og noget, som ikke behøver at være perfekt fra starten. Bare rolig, du skal nok få en chance til sidst for at gøre teksten færdig, så den bliver præcis, som du gerne vil have den.